Hej alle sammen, jeg spiller Roblox Pet Simulator X, og jeg aner ikke, hvad der foregår. Jeg har fået sådan en lille lule. Jeg aner ikke, hvad det er. Der er en eller anden dude, der har bare givet mig den vildeste snask i det her spil. Og nu synes jeg bare, at vi skal give den gerne. Vi skal gøjle rundt. Jeg ved ikke, hvad der foregår. Efterlad like, abonner på kanalen og hjælp mig, for jeg ved ikke, hvordan man spiller det her spil. Okay, vi har noget 7,5 milliarder. En billion, det er en milliard. EU på amerikansk, det tror jeg det er. Hvorfor går det så hurtigt? Jeg forstår ikke, hvad der sker her. Det må være, fordi vi bare... Hvor meget får jeg for en af de her? Er det derfor, det går så hurtigt? Okay, det er jo nok. Ved I hvad? Kan vi ikke teleportere? Var det ikke ved dem... Hold da op, så kan vi bare komme herned. Jeg tror, det er hernede, vi kan opgradere os selv. Eller, nej, det er vist lidt længere nede. Okay, så det her, det er opgraderingsstedet. Hvor meget kan jeg købe nu? Jeg tænker... 22k for at opgradere os. More diamonds. More diamonds. Good diamonds. Orbs reach. Dem vil vi også gerne have. Det tror jeg. Pet speed. Den er nok også god. Hvad med more storage? Kan vi så rende rundt med 5? Det kan godt være, at det er det her, jeg skulle have gjort. Nej, hvad? Er det storage i banken? Jeg har måske købt noget forkert. Kan vi så rende rundt? Vi kan ikke rende rundt med 5. Ej, hvor irriterende. Jeg troede da lige præcis, det var det, den gjorde. Ved I hvad? Det er også lige meget. Vi går videre. Okay, drenger. Jeg har bare lige prøvet at gå lidt tilbage her. Det ser ud som, vi skal have 16,5 millioner for at åbne op på det næste sted. Det ser ud som, at vi får... Altså, penge, de ryger bare ind. Jeg forstår ikke helt, hvordan det hænger sammen. Men diamanter, de er sådan lidt svære at få fat på, eller hvad? Jeg ved ikke helt, der var også noget med, at jeg skulle åbne 10 safes. Prøv lige at åbne den der. Det er... Det er et safe. Break 10 saves. Safes. Okay, slap af. Det er som om, mit engelsk bliver dårligere og dårligere. Altså, et safe, det er et... Ja, hvordan vil jeg oversætte det? Safe, det er et pengeskab. Ja, det er pengeskab. Walls 1. Completed. Okay, hold da op. Skal vi lige prøve at se, hvad der sker herovre? 16,5 min. Purchase to unlock. I would do that. Yes, I would like to 16 min. Hold da op, det var dyrt, men så ikke 50 mil for at komme videre. You can now get golden tactus egg. Der er en lille grøn gave dernede. Nå, hvor mange cash money får vi ud af den her? To. Hold da. Seriøst, den der lille psykopat Lola der, den booster os bare. Det er bare det vildeste speedrun, det her. Jeg føler, jeg snyder. Er det sådan her, I har spillet det alle sammen? Skriv lige ned i kommentarfeltet. Er det sådan her, I gennemført det? Fordi jeg vil super gerne, om jeg bare sidder for min. Okay, 50 mil. Break 10 safes. Dem har vi da også snart. Nå, nu får jeg mils penge. Det er derfor, det går så meget. Det kan da godt se. Hold da op, det er mange penge. Men jeg får stadig nærmest ingen diamanter. Okay, så måske skulle jeg ikke have brugt så mange af mine diamanter på at opgradere mig selv. Fordi dem får man da godt nok ikke mange af, hva'? Så, okay. Ja, det er diamanterne, der er de sjældne. Dem gjorde jeg nok ikke have brugt så hurtigt. Ja, yes, vi trykker 50 mil. Okay. Hvad sker der nu? You can now magma egg, obsidian egg. Okay, hold da op. Jamen, det kører da bare derudaf. Okay. Er det her sådan en lavaverden? Kommer Bowser nu og siger bøg til mig? 2,5 mil. 2,5 mil. Jamen, det har jeg jo ikke engang. Okay, så må jeg lige grind lidt. Kan du tage nogle penge her? Okay, vi får sådan 5 per. Okay, slap af. Det skal vi nok nå. Det er jo stille og roligt. Det skal vi nok nå, det her, drenge og piger. Put du et tryk. Hold da. Okay, jeg tror lige, den gik i lag. Jeg var ikke helt sikker på, hvad der foregik der. Hvad så? Kan du lige tage den? Bonus. Tag i nogle bonusser. Ja, jeg grinder lige lidt. Vi skal lige se, hvad der er bag den dør der. Okay, drenge og piger. Jeg tror, jeg har fundet ud af, at man kan sådan stå her, og så bare trykke flere steder på en gang. Kan man ikke det? Hvor er alle mine pets egentlig? Hvorfor står der kun 2 fremme? Er de andre gået væk? Hvad laver de andre? De er der fremme. Det er meget mærkeligt, det her. Okay, drenge og piger. Nu kan vi simpelthen åbne for det her sted, der står cave area. Det prøver jeg lige at trykke på. Are you sure you want to buy this? Yes. Derop. Hvad er det her? Det ser da farligt ud. Hvorfor er der en kæmpe kanon? Fantasy world. Okay, vi skal ind i fantasiverdenen. Det kan vi da godt. Så kan være, at vi får mine pets med. Jeg tror, det er en bug, at mine pets ikke har fulgt med i hvert fald. Hold da. Okay, så above the clouds. Se, nu fik jeg mine pets tilbage. Der var et eller andet bug i der foregik før. Hold da op. Hvorfor ser de så stenede ud, de her? Nu er det sølvmønter. Og det er en helt anden møntfod, de har i den her verden. Hvad sker der herovre? The bank. Store valuable pets. Share with friends. Okay, og der er der mere. Der er flere Robux, der skal bruges der. Det springer vi altså lige over, drenge piger. Og så kan vi spawn world. Okay, det er den første verden. Hvor mange verdener er der i det her? Kan man trykke og sige teleport? Ja, okay. Jeg kan godt se, at der er altså et par verdener her. Som man kan... fantasy world. Tech world. Kan vi vide, om det er nede i tech world, de der glitch pets er? Ej, det ved jeg ikke. Det er det jo nok ikke. Man skal nok bare købe dem. Okay, herovre, der kan vi hvad? Enchante pets?
10k. Hvad gør det, drenge og piger? Kan ikke lige... Det skriver jeg lige, hvad det betyder, fordi det ved jeg overhovedet ikke, hvad det er. Oh, this game, girls and boys. What is this game? Ej, okay. Så vi skal have hvad? 37k for at åbne den første verden. Og der er en shop her. Er shoppen anderledes? Okay, så vi kan få starter eggs. Og jeg har 7,5. Nej, jeg har ikke engang 7,5. Jeg har ikke engang købt det første æg. Men der er en sød lille elefant. Og en eller anden grøn dims. Og en kyklop. Og hvad er det? En grå kat. Og en gris med ører. Jeg ved ikke, hvad det er. Hvad er det der? Og en peacock. Som jeg så ikke husker, hvad hedder på dansk lige nu. Det hedder en fugl med store ting. Ja. Så det kan man det kan man få her. Ja vel ja. Så det er det, man kan få her i går. Skal vi lige ned og skaffe noget mere cash money? Oh, nu Malokor, han vil bytte. Hvad har du til mig? Jeg kan tilbyde en gecko. Det vil han ikke være med til. Jeg kan ikke forstå. Hvorfor vil du ikke have min gecko? Det er da sgu da en god gecko, mand. Den der har et sentimental value og sådan noget for mig. Den er en dejlig gecko. Det kan jeg da ikke forstå. Ej, men for helvede. Prøv lige her, drenge og piger. Hvis I så den der gecko, ikke? Det kan jeg så ikke finde ud af. Så vil I da tænke, den vil vi da gerne bytte. Selvfølgelig vil vi det. Oh, jeg håber, at der er nogen, der bare tænker, ham der Jørgen, han skal bare have endnu flere vilde pets. Ej, det er tosset, det her. Jeg synes, jeg har fundet ud af det her. Se nu, man kan altså sætte dem ud på flere krydstogter på samme tid. Så hvis man nu er en hurtig klikker, jeg tænker, nogen af jer på de der iPads, ikke også, og på mobilerne, I er nogle hurtige klikker. Men prøv lige at se her mig. Jeg er bare hurtig trykkeren her. Okay, det går ikke så hurtigt lige nu. Kom så. Kæft, jeg går stærkt. Hvad er en dreng og pige? Jeg synes ikke, det går så stærkt nu. Hvorfor er I faldet i søvn på arbejdet? Kunne I komme i gang? Sådan. Hvad med dig? Hvorfor står du stille her? Er det fordi den i virkeligheden er så dårlig, at det kun er den, der i virkeligheden kan noget? Er det det, der foregår her? Nej, de kan godt. Hov, nu går der en eller anden dude dernede. Var der ham, der ville bytte med mig før? Jo, jeg tror, det er ham, der er Malokor. Ej, Malokor, undskyld, jeg byttede. Vil du ikke have min gecko? Hvorfor vil du ikke have min gecko? Han ser lidt sad ud. Yes, du kan få min gecko. Den er god. Det er en god gecko. Jeg er ready. Jeg er så ready. Vil han seriøst gerne det? Nej, det kan jeg godt forstå, han ikke. Yes. Cancel. Jeg kan ikke forstå, hvordan jeg kan have min gecko. Hvad? Ja, han skriver ikke, at jeg er noob eller sådan noget. Undskyld, Malekor. Hvad hedder han? Malekor? Yes. Okay, vi kan simpelthen unlock vores første nye area in this world. Okay, vi ser lige, hvad der sker her. Oh, hvad? Hvad betyder det her? Hvad er det her for noget? Haunted Island? Candy? Så skal man selv vælge, eller hvad? Heaven Island? Hell Island? Der vil jeg da ikke hen. Haunted? Det er da også uhyggeligt. Candyland? Der vil vi da gerne hen. Samurai Island? Ancient Island. Er Ancient Island, er det sådan noget dinosaurer noget? Skal vi lige tage dinosaurer? Er det her? Okay, vi skal simpelthen starte i Ancient Island. Det koster 85. Det har jeg råd til. Vi trykker E. Hvad har vi herinde? Okay, det var slet ikke dinosaurers landet. Hvad er det for en? Hold, okay, der fik... Hvad? Fik vi 6, et eller andet mil for det? Hvad skete der lige for den der dims? Er det normalt, man bare lige får sådan en psykopat-opgradering der? Eller var det et eller andet hemmeligt? Hold da op. Jamen, så fik jeg da lige milliard penge. Hvad var det for noget? Hvorfor fik jeg så mange penge? Wow. Hvad fik jeg her? You ranked up to godlike. Og så får man penge. Næh, hvad? Jo, jeg fik en masse diamanter, tror jeg. You got 85. Okay, jeg fik 45k diamanter for at rank up til godlike. Seriøst, drenge og piger. Jeg tror, jeg spiller spillet rigtigt og forkert på samme tid. I må lige fortælle mig, hvad jeg gør rigtigt og forkert her, ikke også? Hvad er det her oppe på toppen? Hvad er det? Er det en stor kiste? Hvad sker der? Wow. Men han er stadig hurtig. Wow. Chest 2. Kom, hvad er det her? 450.000 kub. Hold da op, mand. Det var sgu da en del, var. Jeg bliver rig, mor.
Og jeg glæder mig så meget til, at du ser med på min video og tænker, hold kæft, man, han er blevet rig i Pet Simulator. Ja, så jeg kan ikke lige købe den der Tesla til dig, Mutti. Det beklager jeg. Det beklager jeg. Det er sgu ikke lige det her, man bliver rig af i virkeligheden, ikke? Nej, det er det ellers ikke. Jeg tænkte på... Hov, nu er den kommet igen derop. Hvad hvis jeg sender en derop? 1 billion. Hold kæft, det er det også. Jeg tror, jeg har snydt i det her spil. 500. Så fik jeg lige 8 mil. Hvad hvis jeg hopper ned? Kan jeg snyde? Kan jeg gain the system? Kan jeg få den her til? Kan jeg snyde systemet her og få den til at respawn? Og så kan jeg få den igen og igen og igen. Er det det, jeg kan? Er det det, jeg kan? Nej, jeg er ikke helt sikker. Nu kom den igen derop, drenge og piger. Hvis jeg nu hopper derop. Hop derop, psykopat computer, som jeg har fået af en eller anden dude. Wow, Lola er virret. Men den her gang var der altså ikke gode ting i den. Aha. Ah, det er nice, det her. Jeg tror, de der opgraderinger til sådan pet speed og sådan noget er ikke helt dumt, fordi de skal jo løbe rundt og sådan trykke på de her ting. Jeg forstår. Nu kom den igen derop. Okay, hop du derop. Nej, nu er den langsom. Prøv lige at se, hvor langsom den er. Okay, det er seriøst Lola. Lola er VIP. Prøv lige at se, lige snart Lola er der. Og så var en bonus der. 2K. Okay, nu går det stærkt, hva'? Så prøv. Hvad er det, Lola kan? Happy Computer Equip Dark Matter Golden. Hvad er det, den her? Det er den vildeste. Hvad er det, der er sket? Jeg fik den her, og så gik spillet fuldstændig amok. Så Lola kommer. Lola, hun one-shotter. Hun er en. Det er som, jeg har fået sådan... Altså, hvis man nu startede sådan et eller andet World of Warcraft-spil, og så er jeg bare sådan startet med det bedste gear som level 1. Det er det, der er sket. Det er 100. Det er det, der er sket. Hold nu op, drenge og piger. Det her, det er farmingstricket. 100. Gå derop, og så lige få den store chest hver gang. Og så vil jeg helt seriøst, I må lige fortælle mig nede i kommentarfeltet. Hvad er jeres bedste pit i det her spil? Har jeg bare været svineheldig og møde en eller anden dude, der bare har givet mig det bedste pit i spillet? Eller er det bare sådan, slap af, Jørgen, slap af. Så godt er det slet ikke, det der pit, du. Jeg har 15 af dem, og de er bare meget bedre end dem der, du har, ikke også, Jørgen Bjørn? Dem der, dem skal du slet ikke blære dig med. De er bare rigtig dårlige. Det kan jeg godt love dig for. Jeg tror, det er det, der får. Jeg tror, det er det, der foregår lige nu. 5,5 min... Du kan åbne for alle banerne. Skal vi gå tilbage? Vi skal gå tilbage lige nu, og så skal vi lige tjekke, hvor meget vi kan åbne for. Så vi går herind, ikke? Hey, der står Malocor. Hej. Er du sikker? Kan vi ikke trykke byt, og så sige... Kan jeg sige hej? Hej med dig. Hej. Okay, så hvad kan vi nu? Vi kan gå til Samurai Island. Samurai Island. Okay, hvad koster den dyreste ene? For vi har 25 mil lige nu. Heaven Island. Nej, det er ikke den dyreste. Okay, grineren. Helvedeslandet koster 6... Et eller andet mange... Men det er 6666, og det er The Number of the Beast, hvilket er djævelens nummer. Det er det. Det er en sjov joke, synes jeg. Vi kan bygge... Hvad skal der for Turkey? Could not... Okay. Den her Haunted Island, den koster 18. Vi tager chancen. Vi tager en af de dyre. Det er en af de dyre, drenge. Nu kan jeg bare The Haunted Egg. Vi skal lige tjekke på... der kom ham der. Nej, det er en anden en. Okay, der er også en af de der super chests herovre. Ham, den skal jeg lige... der er mange penge i tingene herinde. Okay, det er vilderen. Okay. Jeg føler, vi har sprunget alt det... Jeg tror, det var en god investering at tage den dyre til at starte med. Hold da op, der er mange penge i det her snask. Ding-a-ling-a-ling-a-ling-a-later. Til en soldater. Så står den bare der og hygger sig. Jeg kommer lige og hjælper. Så den her, ikke? 12,5 billion. Okay, nu tager det lang tid selv for min den gode der. Lola har også problemer her. Okay, så må den være god, ikke? Okay, Lola, giv den gas. Okay, nu sker der noget. Det lagger lidt, tror jeg. Hvad får vi så? 18, 20, 21. Wow, okay. Hold nu ferie. Jeg fik til gengæld meget for den. Hold nu ferie. Okay, de får lige til lov til at gøre det der igen, hva'? Okay, vi er der næsten. Cash money. 9 mil, 10 mil hver gang. Og så lige de gode ting. Hvad får jeg så? Vi har... Hold da op, det går stærkt. Hold nu ferie, mand. Er der nogen, der ved, hvem Tawin Cole er? Ja, der står rest in peace. Rest in peace, Pet Simulator 2. Okay, okay. Er det her nogle disses af andre spil, eller hvad? Hold nu. Det går helt amok, det her. Og jeg er fanget ind i den store kiste. Den spørger på mig. Det er en ting. Jeg kan ikke komme ud. Red mig. Red mig, mine pets. Red mig. Ej, så står den ene der ude af stener. Jeg kan ikke komme ud. Jeg kan ikke komme ud herfra. Hvornår er den færdig? Jeg kan ikke engang se, hvornår den er færdig. Sådan.
Jeg troede lige, jeg var fanget for evigt. Okay, jeg har fået ret mange penge herinde allerede. Jeg tænkte faktisk, jeg har ikke låst op for noget fantasy. 50k for at komme til fantasy shop. Det synes jeg er vildt nok. Portals. Ja, vi gør det, fordi jeg tror, det er rart at kunne teleportere hurtigt frem og tilbage her. Okay, men det... hvad skal vi have pet her? Skal vi prøve at købe en? 850k, det er jo billigt. Vi køber et eller andet pet. Gylden, dejlige ting. Hvad får vi her? En gylden krokodil. Okay, jeg er totalt fan af den der krokomoko. Okay. Han er heller ikke særlig god i forhold til dem, jeg har fået. Det er 75k. Upsi. Okay, jeg tænkte faktisk på, at jeg vil gå lige tilbage og se, om jeg kan købe nogle opgraderinger for mine diamanter til mine pets, så de slår hårdere. Så lad prøve lige. Okay, så her har vi opgraderingerne. Ops Reach, det er så, hvor langt de der ting kommer. Ej, det er lige før, vi skal have den her More Diamonds. Men jeg tænker, Pet Strength er nok noget af det, som man egentlig burde købe, tænker jeg. Fordi så slår de hårdere, så 100k koster den sidste. Ops Reach tror jeg faktisk også er rimelig undervurderet. Ja, 100, den tror jeg er undervurderet. Pet Speed. Det kan jeg så ikke. Jeg har ikke mere. Prøv lige at hoppe tilbage og se, om de slår hurtigere nu. Slår den hurtigere nu? Det kan godt være, den gør det. Okay, nu er jeg lige taget tilbage til det her Haunted Island. Problemet er, at det er jo, jeg tror, det er her, jeg får flest penge. Fordi det var det dyreste sted ligesom at købe. Forresten, det kører lidt. Mit net kører lidt mærkeligt i dag. Der er lidt lag på forbindelsen. Prøv lige at se her. De står bare stener. Jeg tror, det er en fejl. Okay, nu prøver vi igen her. Går det hurtigere nu? Jeg tror i hvert fald, jeg kan stå meget længere væk nu. Og så kommer tingene flyvende mod mig, fordi jeg har det der orb noget. Det er ret sejt. Det synes jeg, det er. Tak skal I have. Okay, man skal stadig være tæt på de der bags. De der money bags. Okay, vi breaker lige en masse saves her. Jeg skal have så mange penge, hvis jeg skal have den der sidste helvedes verden der. Jeg vil gerne lige se den. Okay, nej, Pia, jeg er blevet til cash. Jeg er blevet til penge her. Oh my god, jeg har så mange penge. Ved I hvad, vi prøver lige at gå tilbage. Jeg tror desværre, at den der helvedesverden, den koster meget mere, end det, jeg har samlet lige nu. Jeg vil meget gerne se, hvad den koster. Var der ikke et 6-tal mere hernede? Hernede, hvor pengene var? Det tror jeg måske. Gå lige tilbage og se her. Så der, det er Hell. Det er ikke engang, det er Hell Island. Prøv lige at trykke. 6666. Det er da ikke det, vi har. Er det det? Eller er det? Nej, vi havde. Det var slet ikke så dyrt, som jeg troede. Eller har jeg alt for mange penge? Hvad koster den her så? Okay, det har fuldstændig misforstået. Jeg har så mange flere penge. Oh my god. Det er først gået for mig, at jeg har mange, mange flere penge, end jeg troede. What? What? Og her er der to kister. Hvad får vi for sådan en? Oj, der er jo endnu flere i den her. Oh my god. You can now buy the hell og golden egg. Jesus Christ. Okay, det havde jeg ikke lige regnet med. Jeg har jo kun købt den her i 1000 år. Så havde jeg slet ikke behøvet at ødelægge så mange af de der kister. Hvor meget får man for den? Hvad får man for den her? Øj, der er lidt lag lige nu. Okay, der stopper. Hvad sker der? Er jeg med? Er jeg kører? Kører vi? Okay, nu har vi den næsten. Kom så. Åben. Åben. Hvor meget får vi det? 6 chest, 3 complete. Nu kan jeg unlock the Heaven's Gate area. Nå, okay. Er det fordi, jeg har så mange Havde jeg ikke nok penge af det? Okay, det skal jeg lige se lige om lidt. Men vi får eddermame mange ting her. Den er... Nu er Lola ikke lige så god, som den har været, tænker jeg. Men den er stadigvæk rigtig... Det er Lolas skyld, at vi overhovedet klarer den så godt. Tusind tak, fordi I har set med. Husk efter at like og abonner på kanalen. Vi ses i næste afsnit. Hej hej alle sammen.